I dag er det DSU's nationale kampagnedag, hvor DSU over hele landet har lavet kampagner for at overbevise de unge om at melde sig ind i DSU. Og her i Randers så har vi lavet en kampagne, som man kan se på skiltet bagved, der hedder Har Helle en hemmelighed? Og det lyder jo lidt negativt, men så vender vi lige siden om. Og der står der altså, at vi har fundet spor på, at hun nok ikke er den, hun udgiver sig for. Vi har fundet flere spor på, at hun faktisk er Superman. Selvom man måske skulle tro det, så er hun det faktisk. Blandt andet så kan både Superman og Helle lide farven rød. Det fortæller lidt omkring det forhold. Og ligesom at Superman har superkræfter, så kræver det også superkræfter for Helle at kunne holde sammen på en regering, der spænder fra Enhedslisten og til de radikale. Men den her kampagne er noget utraditionelt, men vi har det rigtig hyggeligt. Så jeg håber, vi ses på en kampagne den dag.